videoen starter, skal jeg huske at sige, at det her det er reklame for NKD, og at jeg har en rabatkupon, det hedder det ikke, at jeg har en rabatkode, som hedder 15Jackie, som gælder fra nu og en uge frem. I dag der skal vi lave en video, jeg har glædet mig sygt meget til, og det er nemlig, at I har bestemt mit tøj, så prøv lige at se den her kæmpe, kæmpe pose, jeg var. I har valgt nogle ting. Jeg ved ikke, hvad det er, hvilken størrelse, eller jo, jeg ved godt, hvilken størrelse, men I har valgt størrelsen, så jeg er rigtig bange for, at jeg ikke kan få noget af det her tøj på, gutter, fordi I tænker, at jeg er tyndere, end jeg er. Det vil jeg gerne sige, det er jeg en lille smule nervøs for, men der er jo ikke noget at gøre ved det. Vi må springe ud i det og få det bedste ud af det. Størrelse 32. Lidt kort hernede. Det tror jeg i hvert fald heller ikke, det var mindre. Det er lige mig. Ej. Hold da op, hva? Det er godt nok meget spændende. Hvad er det her? Vi bliver bare nødt til at starte på en ende af, kan man sige. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte. Hvad skal jeg gøre nu, altså? Vi har en pose her, der er sort. Hvad fanden er det? Ej, hvad er det? Okay, den ser lidt lille ud. Størrelse 32. Er det ikke ekstra small? Det kan jeg altså godt nok ikke komme ned i. Okay, det er sådan noget med sådan noget ærme noget her. Godt, Jeg synes, det her outfit, det er blevet fucking fedt, når jeg sådan dresser den down med de her joggingbukser. Tager nogle lidt, sådan lidt sjove øreringe i, og så mine de her sandaler, jeg har, som er fra Gucci. Så synes jeg faktisk, at det er vold fedt. Jeg troede godt nok, at det var den her trøje, jeg mindst ville kunne lide dem alle sammen, fordi at det er slet ikke sådan mig. Men sådan her er det rimelig meget mig, faktisk. Okay, vi går videre til næste pose, som er sådan en her lille strikken, tror jeg. Det ligner en strikken. Den ser dejlig ud. Hvor okay. Der er sådan noget her på ryggen, der er åben. Hvad størrelse er det her? En størrelse large. Det var godt. Det var lidt bedre end ekstra small. Hvorfor kan jeg seriøst ikke finde ud af noget som helst tøj? Okay, kan man sådan lige gøre sådan her? Er det meningen? Det tror jeg da. Den er godt nok meget, meget åben i min ryg. Men det ved jeg ikke, om det er meningen. Altså, det er det måske. Jeg har taget nogle gode beige bukser på, fordi at... det tænkte jeg så meget sejt ud. Min boobs, det ligner godt nok nogle rigtig hængemormor. Den tror jeg også godt, jeg vil kunne bruge. Tror vi ikke godt, jeg vil kunne det? Jeg synes faktisk, den er meget sej nu, når sådan, den vokser på mig. Kan I mærke det? Den er sådan... Jeg kan faktisk mærke, at den er sej. Jeg sveder lidt i den. Det er ikke noget nyt. Og den passer godt til de her bukser og til Birkenstocks. Så kører vi fandme beige. Back at it again. Vi har en sådan en lille fin en her. Hvad er det? Det ser blødt. Det ser... Okay. Den ser godt nok fin ud. Hvad størrelse er? 38. Det tror jeg i hvert fald heller ikke skal være mindre. Det må jeg nok sige. Den glæder jeg mig godt nok til at prøve at få på, fordi den virker vold cute. Så jeg prøver at tage den her pæne, gule, fine en på. Det jeg ikke fatter en skid af, det er de her snore. Jeg kan mærke, at den er sygt cute. Altså igen, jeg føler mig virkelig cute. Hvad skal jeg her? Altså jeg ved ikke, hvad jeg skal. Nå, skal man binde en knude her måske? Er det sådan her? I ser virkelig nogle helt nye sider af mig. Fordi jeg synes, den her er sød. Hvis det er sådan her, kan I se? Altså prøv at jeg, gutter, jeg kan ikke finde ud af at lave tøjvideoer. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her. Det kan sgu et eller andet. Hvor søde de ser ud til. Så har vi noget sådan noget. Hvad fanden er det her? Wow! Den kan noget. Det er jo sådan noget, jeg ved ikke hvad det er. Det er sådan noget, jeg ved faktisk ikke hvad det er. Er det en jakke? Den ser sej ud. Kæmpe fan. Den glæder mig til at prøve. Den vil jeg sygt meget bruge som sådan en form for jakke, men heller ikke en jakke. Måske sådan hver sådan en dag, der er der sådan sygt varmt udenfor. Okay, allerede bare med et ærme på. Den kan jeg mærke kan et eller andet. Tror jeg, har ikke set mig selv i spejlet, men jeg kan se folk udenfor kigger. Hey, hvad så? Med de her bukser til, og den her hvide tøllen ikke indenunder. Ej, måske med noget, Det her outfit, nu kan jeg altså ikke tage Birkenstocksen på igen, men jeg synes helt ærligt, at de passer fucking godt til. Fordi Birkenstocksen har samme farve, som den her læderting har, så ser det her voldsejt ud. Så går vi videre. Hvad er det her? Jeg tror, I er vilde med kjoler, kan jeg fornemme. Og så kjoletypen er jeg faktisk ikke, men jeg er lidt kjoletypen, så det er okay. Den her lille søde sag. Og i den ser godt nok lidt kort ud, men pæn.
lidt stor heroppe, lidt kort hernede. Lidt længere kunne den godt have været. Okay, hvis vi nu tager den på med. Hvis man nu har smurt min indershorts op, så man ikke kan se dem, så kunne man da sygt meget sagtens have det her på. Det skulle da fornuser. Totalt sådan varm sommeraften, sidder ude på terrassen, drikker et glas hvidvin, hygger max med fam. Og så med dem her. Okay gutter. Det her outfit, ikke? Det kan altså også noget. Det kan man fandme snilt, og så måske lige nogle guldsmykker, men det magter jeg faktisk ikke lige at se i. Så går vi over til den spændende af dem alle sammen. Altså det her, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Okay, gud, det er Brittemor, sgu da. Den kommer jeg jo aldrig nogensinde til at få brugt. Den her tror jeg godt nok er lidt for stor måske. Kan jeg lyne mig selv om? At være fashion YouTuber, det er godt nok... Jeg vidste ikke, det var sådan et hårdt projekt at kaste ud i. Ej, sådan der. Vi fik den lidt der. Det ved jeg ikke helt lige, hvad jeg skal sige til. Ej, så har vi noget mere gult her. Det ser ud som det er short. Det er jeg endnu mere bange for, gutter. Mig og bukser. Vi er ikke gode venner. Ej, det skulle da også Brittemors ja, gule seje shorts. Godt nok spændt på at se, om jeg kan finde noget style det her. De sidder lidt slidt, lidt godt, lidt mellem. Med shorts vil jeg 100% tage den her skjort på til, fordi det synes jeg ser voldfedt ud. Og så vil jeg tage de her gule Nike sko på. Røde øreringe, for det passer med i skjorten, der er rød og gul i skjorten. Det her synes jeg ser cool ud også. Altså sådan overrasket over, hvor bløde de her shorts er. De er godt nok bløde. Ej, hvad er det her? Hold da op. Det er en jakke, tror jeg. Den er sgu da pissefed. Den er lige mig. God, sej, grøn, pæne knapper. Til den grønne jakke her, som er i størrelse large, der vil jeg så meget tage en hvid top på med joggingbukser, og så de her Adidas Young One, som er sådan lidt beige farvet i det. Hold kæft, gutter. Det kan jeg godt nok mærke, at det her, det er lige mig. Altså, det har jeg lyst til at have på nu. Vold godt valg til den eller dem, eller jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har valgt den her. Men også fordi det her, det er sygt meget mig. Good job, guys. Hvad er det? Det er en kjole, simpelthen. Okay, den ser nu så ud. Selvom det er sådan her stof, man kommer til at stinke af sved i, men altså ud over det, tror det hele nok, det skal lykkes for mig alligevel. Okay, den her, den kan jeg faktisk godt lide. Den er faktisk ret cute. Det her, ikke? Det er favoritten. Den er jo for nu, så den her kjole. Den er lidt stor her ved halsen, så jeg tror ikke, det er meningen, den skal ligge sådan her nede, som den gør. Men den er voldsød. Det er virkelig sådan en, hvor jeg sådan tænker, nu så er jeg på ferie og stadig ud og nyder livet med en drinks i Spanien. Så jeg tager de her sko på New Balance, fordi at de har sådan noget lyserød i sig, og det ser virkelig pænt ud. Wow, hvor er den her virkelig pæn. Gutter, den er virkelig pæn, den her. Men ja, det her det var faktisk alt for min video i dag. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Så husk at like, abonnere og kommentere. Jeg bliver glad for alle tre ting, som jeg altid plejer at sige. Og ellers så håber jeg godt nok, at I synes, det var underholdende. Men jeg håber, at I synes, jeg kunne få sat noget fedt sammen. Og få stylet tøjet godt. Og ellers så ses vi selvfølgelig bare snart igen i næste video. Hej hej.